into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I dag har jeg fået besøg af en guitarist. Hans navn er Søren Bødker Madsen. Velkommen til, Søren. Tak skal du have. Og jeg har jo inviteret dig i studiet for at høre lidt omkring din musikalske karriere. Mange betegner dig som en af de bedste akustiske og klassiske guitarister, vi overhovedet har hjemme. Hvad siger du til den slags ros? Jamen, det kan da kun komme mig glæde. Jeg har jo arbejdet hårdt på at blive en dygtig guitarist og musiker nærmest hele mit liv. Så hvis der er nogen, der finder, at jeg er ved at katte i håndværk sådan nogenlunde, så er jeg da super glad. Ros er jo altid godt, selvfølgelig. Ja. Ikke? Og specielt hvis det kommer fra nogen, der har forstand på det, så er det jo endnu bedre. Men Søren, den her vej som guitarist, det er den, vi skal snakke lidt om i dag. Og også det her med, at du begynder at komponere musik selv, som jeg synes, der er ganske interessant. Og man kan sige, hvis vi kigger på nogle af de bøger og CD'er, der ligger foran os her, så er det jo altså en imponerende samling, du efterhånden står bag. Ja. Og det er meget sjovt, for til det her interview, der fandt jeg lige, gik ind på hylderne og fandt, hvad jeg egentlig har produceret indtil nu. Og det er jo blevet til en del, og det er jeg meget taknemmelig over, at det har været muligt at få det udgivet, og at folk har glæde af det og kan bruge det. Altså, det er både pædagogisk sammenhæng, og det er også som lyttemusik, meget af det, afslapningsmusik, alt hvad man nu bruger musik til. Og det skal vi selvfølgelig snakke en lille smule mere om senere, det kan folk det der med ligesom i radio næsten, og om lidt kommer det her nummer. Men jeg vil godt tænke mig at gå lidt tilbage for at høre, hvor opstår denne her musikalske interesse for dig, der gør, at det er den vej, du skal gå? Jeg er født i en lille by. Ikke så langt her fra Anders, 25 km ned her Hammel. Og min opvækst var, der var meget musik i den. Jeg blev heldigvis af mine forældre guidet hen til en ildsjæl i byen. Paula Busch hed hun. Hun havde en konservatoruddannelse og en læreruddannelse. Og hun brændte simpelthen for at få børn til at lave musik. Så jeg kom i musikalsk legestue. Jeg lærte at spille blokfløjte, sang i kor, og yes, altså, når jeg tænker tilbage, så var det egentlig ikke så sært at gøre det, for ellers så kan børn måske godt synes, det er lidt mærkeligt at gå i musikalsk legestue. Men da min kammerat også gjorde det, så var det helt fint. Så hun tog os simpelthen under sine vinger, og jeg fik også violinundervisning faktisk de sidste år hos hende. Og jeg lærte også sådan basic om hvad musik nu indeholder af noder og teori og sådan nogle ting der. Alt det grundlæggende. Og i mit hjem, der var det sådan, at min far faktisk også er læreruddannet, og han spillede lidt violin. Og der kom af til, da jeg var dreng, der kom af til nogle venner hjem og lavede sådan en lille kvartet eller kvintet, så spillede de sådan lidt Mozart, minuetter og Beethoven og sådan noget. Og så, der kan jeg huske, at jeg fik lov til at stå og høre den der musik en sen aften, hvis jeg havde nattøj på og havde været bade og sådan noget. Og jeg kan mærke, det gjorde altså et eller andet, altså det der med, at voksne mennesker tog den der musik seriøst, og de havde fat i en musik, som var 400 år gammel, og der havde et eller andet fortæller stadigvæk. Det gjorde stort indtryk, og det gør jeg sådan set stadigvæk, fordi det har pushet til min interesse for musikken. Og så kom gitaren så ind som det sidste, at jeg begyndte at låne simpelthen min onkels guitar. Og så, så da jeg så først tog den første mol-akkord, altså der er jo dur-akkorder, som er de lyse, fantastisk til en dag, februardag her, hvor solen skinner, og så de lidt mere melankolske mørke akkorder. Og da jeg først fik den der mol-akkord ind, så kunne jeg mærke, at den passede totalt med min klangbund. Altså, det var mit instrument. Og hvor gammel var du på det tidspunkt? Der har jeg sådan været teenager. Jeg er nok 12-13 år. Og der var det så dejligt, at jeg blev støttet i, at jeg godt kunne tage bussen til Aarhus og så lære og få guitarundervisning på det, der hed Folkemusikskolen
i Guldsmedgade i Aarhus dengang. Så jeg duffede ind en gang om ugen og fik undervisning. Og så gik det 2 uger i min fødeby, der gik rygterne. Søren, han tager bussen ind og lærer at spille guitar. Og så stod de første og bankede på døren. Kan jeg ikke få en undervisning? Så jeg var simpelthen 2 uger foran i bogen, og så havde min første elever. Du underviste og blev undervist. Ja, det gjorde jeg. Men det var godt, så var det friske i rendring, det du havde lært på uger tidligere jo. Ja, så man kan sige, min jeg har snart 50 års jubilæum som musikpædagog, guitarlærer. Det er lidt vildt. Fantastisk. Ja. Men lidt tilbage igen, det her med, altså, du var ikke så gammel dengang, da du begyndte at spille på blokfløjt, vel? Altså, hvad taler vi om aldersmæssigt? Jamen, der har jo været de der 9-10 år, ja. Og så synes jeg alligevel, det er lidt specielt, altså selvfølgelig er du ud af en familie, der er musikalsk, men lidt specielt, man begynder at have forstand på det her med Mozart og Beethoven og så fremdeles, at det var på gamle drenge, der levede for flere hundrede år siden, og den her klassiske musik som 9-årig og stadig kom ind i at sige, ja okay, det er altså ikke noget naboen, der bruger han spillede forleden, det her det er altså noget, der blev skabt for mange år siden. Den der bevidsthed omkring det, ja. Det har da været imponerende, du har haft den. Ja, og det, jeg har tænkt meget over det, at sådan, nu har jeg selv fået børn, eller vi har fået børn, og altså det man, jeg tror meget på, det man sådan selv gør, det er det, ens børn tager af. Det er ikke sådan, man går i rette, sætter dem og siger, du skal, og alt det der. Nej, det er mere, altså sådan som man er, det lægger børnene simpelthen mærke til. Og jeg lader mærke til, at man dyrker musik i mit hjem. Altså det gik jo bare ind under huden. Og så det fik stor betydning. Der var sådan en anden, en meget vigtigt element, og det var, at jeg er barn af 60'erne. Og det ved du jo godt, Stig, der skete noget. Der skete mange ting. Jamen det var en musikrevolution, det kan man jo godt sige. Og jeg blev The Beatles-fan, og det er en del af mit DNA. Altså det var nogle af de første singler og LP'er, jeg købte, ikke? Jeg gik med aviser og sparede sammen til det. Og noget, der står stærkt i min erindring, det var, at vi var på en skiferie i Norge, familien der, og så kom vi for tidligt ned til Oslo og skulle med båden hjem til Danmark. Så gik Beatles Help i biffen, og det kunne vi nå. Og det var så lækkert, at mine forældre sagde, ja, vi skal ind og se den. Og jeg var altså bare 10 år, og det gik bare lige ind. Ja. Altså, jeg kunne mærke, at der skete noget nyt simpelthen i, det er lidt flot at sige, men altså i musikhistorien. Og der kan jeg godt være lidt nysgerrig, for jeg er jo selv fra 67, så jeg nåede jo ikke rigtig at opleve Beatles, da de kom frem. Men hvad var det, Beatles kunne, og hvad var det, de gjorde, som rakte ud til dig? Jeg tror simpelthen, det var deres primært stærke sange. Der er jo ikke et band, der har lavet så mange, og jeg kan godt lide at sige stærke sange, fordi de har bare et udtryk, der vil en noget, altså vil dig noget. Og så den lyd, de kommer med den nye elektriske lyd, altså som de har lært at kende, også fra staterne, USA. De der rock'n'roll folk, som de ser op til, Elvis, Dylan, Chuck Berry og så videre, ikke? Og så får de deres egen måde at udtrykke det der på. I starten laver de jo kopimusik, fordi det er ligesom det man gør, og man dengang kunne man bedst komme frem ved, hvis man lavede kopimusik. Men da de så opdager, at folk de faktisk tager vildt godt imod deres egen musik, så tvister det de over, og så kommer det simpelthen bare en kaskade af stærke sange. Og så er det jo fantastisk, at de starter som boyband, og så udvikler de sig. Altså, jeg tror ikke, jeg kender et band, der har udviklet så meget udtryksmæssigt som The Beatles fra 1960 til 1970. De havde den der nysgerrighed, altså, som var fantastisk. Og George Harrison var i hvert fald en af dem, der også skubbede tingene fremad. Ikke? Helt vildt. Ja. Altså, og der kan man sige, nu er jeg sådan selv en hybrid mellem rytmisk og klassisk musik. Det var de jo også. Altså, de stod meget på traditionen og brugte det, de kunne bruge af det traditionelle, men så var de meget nytænkende og nysgerrige, som du siger.
Og de var så gode til at være åbne over for en samarbejdspartner som George Martin, som faktisk prægede deres produktioner helt vildt i arrangementerne. Altså, og som jo kom fra det klassiske i øvrigt også. Ja, altså det er da givetvis hans fortjeneste, at der strygkvartet med i Yesterday, ikke? Og baktrompeter i Penny Lane og you name it. Ja. Ja. Han var en fantastisk femte bil. Der er der mange, der er selvfølgelig, men George Martin var noget helt specielt. Og det er endda til trods for, det er der mange, der er klar over, men nu står vi og nørder lidt, at han jo i starten jo ville have dem til at lave en coversang, eller en sang, der ikke var skrevet af dem selv, som de sagde pænt nej tak til, og som Lennon sagde, vi vil blive hængt op i lygtepælene i Liverpool, hvis vi kommer tilbage med den her sang. Enten er det vores egen, eller også er det ingenting. Ja. Og heldigvis for Gary and the Pacemakers, så fik de den senere og lavede nummer 1 hit ud af den, som George Martin havde sagt. Ja, ja. Ja, det er en fantastisk historie, som jeg så stadigvæk er ude og fortælle på scenerne rundt i Danmark. Ja, for det gør du jo for lige at tage den med også, altså, fordi Beatles har jo så brede dit liv i sådan en grad, at du faktisk har haft lyst til at fortolke deres musik. Og nu siger jeg fortolke, fordi du har jo tilladt dig ligesom at ændre en lille smule på det, når du skal ud og spille. Og så har du ovenikøbet fået en kvindelig sanger inde med ud frem for de mandlige vokaler. Ja, altså vi har på en måde vendt det hele på hovedet, kan man måske sige. Det hele startede med, at jeg kendte Caroline og var vild med hendes stemme og hendes udtryk. Og altså, vi tilhører to generationer, så egentlig lidt svært mat. Men jeg fik tilbudt et job, da der var på Koldinghus, da der var den store bilsudstilling i 2010. Og så ringede jeg til Caroline og spurgte, om hun ikke havde lyst til at lave 7 sange. Vi blev godt betalt. Og heldigvis så var hun helt med på det. Og jeg sagde, kunne det ikke være sjovt at tage en kvindelig rytmisanger inden og en spansk guitar, og så bare sige, that's it. Vi rører ved arvesølv, men vi gør det på vores måde. Og på den måde så udviklede sig med, at i øvelokalet, der kunne vi bare mærke, at vi skulle stærkere og stærkere finde vores egen fortolkning af Beatles. Fordi vi kunne alligevel ikke være, vi kunne jo ikke være cover. Altså, det var helt umuligt, så vi skulle ligesom finde vores egen vej. Og den fandt vi så heldigvis, og vi har jo ramt en lille, kan man sige, publikumslomme, fordi vi er ude næsten 50 gange om året og laver Beatles-fortolkninger, store og små steder. Og det er også det, der gør det spændende, og derfor, hvis jeg må sige noget, det er, I har skabt en niche for jer selv, fordi der findes jo masser af dem, der tager rundt og laver Beatles og prøver at lyde som The Beatles. Ja. Der er jo netop valgt at sige, at vi fortolker dem på en anden måde. Det vil sige, du tror, du kender sangen, men nu kommer du ud og hører os, og så får du en helt anden oplevelse af den. Ja. Og når det lykkes, så kan man måske sige, at vi lægger lidt til sangen. Nu sætter jeg ikke mit lys under en skæbe. Men Carolines uforlignelig gode deklamation, hendes tekstudtale, den er bare så god, så jeg vil sige, nogle gange så er der Beatles-sange, hvor når jeg hører hende synge den, så når det er det, den handler om. Det er fantastisk, når man opgiver noget nyt efter så mange år. Og det ligger jo faktisk en ny dimension til det, ikke? Ja. Og så er, kan man sige, den der spanske guitar og Carolines stemme og en lille smule perkussive instrumenter og sådan noget, det gør, at lyden er meget gennemsigtig, kan man sige. At man kan høre igennem det hele, der er ikke sådan det store lydbillede, men det er sådan meget intimt og nærværende. Altså, det er virkelig nærvær. Og fortæller I også lidt anekdoter i mellemsangene så, eller hvad er det? Ja, I, det gør vi. Vi holder mest af sådan at fortælle om Beatles, kan man sige, musikalske værksted. Altså, vi er jo så meget nede i materien, nede i sangene, at vi godt kan lide at finde ud af, hvad var det, de per intuition egentlig fandt frem til. Det er godt nok spændende, men selvfølgelig er der også gode historier om personlige historier og sådan noget, som vi tager med. Det må kræve en del research. Det gør det, men der kan man sige, nu om dagen, der er jo simpelthen bibliotekerne åbne, og der er bøger, og der er YouTube, og ja,
Nettet er en stor gave til os. Hvis du skulle kigge på nogle af de ting, inden vi afslutter delene med Beatles med en sang med dig og Caroline, der overrasker dig mest, da du sådan begynder at research for at blive professionel ud i Beatles. Hvilken ting overrasker dig mest omkring det? Jamen jeg har opdaget, det er, at en del sange, der gør de harmonisk, plejer man at sige, inden for musikken, altså den måde, man sætter akkorderne sammen på, der gør de ting, som på en måde ikke er tilladt. Og det er der, magien opstår. Altså hvis du forestiller, at du har nogle akkorder, du kan sætte sammen, og så kan du lave tusindvis af melodier med den vej, akkorderne går rundt, og så laver du den melodi hen over de akkorder. Men det øjeblik, du går ud over den vedtagende rundgang, så starter det fantastiske. Og det har jeg lagt mærke til i mange Beatles-sange. Pludselig overrasker de os. Og det er der, man tænker, det er fire mennesker, der ikke kunne læse noder. De har ingen teoretisk kendskab. De gjorde det hele per intuition. De gjorde det simpelthen, fordi det her, det lyder pissegodt. Ikke? Det er sagt til hinanden. Lyder det ikke godt, det her? Jo. Ja. Og det er fantastisk. Og der er også en anden ting, der er værd at nævne her, inden vi afslutter delen omkring Beatles. Det er jo, at mange har det jo lidt mere at negligere, i særdeleshed Richard Starkey eller Ringo Starr, ikke? Ja. Og George Harrison er sådan skubbet en lille smule ud for de geniale i Beatles, siger de fleste. Var jo McCartney, Lennon, men sådan var det jo slet ikke. Nej. Altså, når du nævner den unge Beatle, George Harrison, så tror jeg, altså han blev lidt holdt nede, fordi han var den unge, der kom ind som 16-årig i bandet, ikke? Prøv at forestille dig, de andre, de er 19 år. Altså, hvis du husker tilbage, der var lysår mellem 16 og 19. Det var lederen ville jo til at starte med ikke have med, fordi han var så ung, ikke? Nej, nej. Og jeg tænker også nogle gange på, de fik jo hår på brystet nede i Hamburg på Reeperbahn. Og der var George Harrison 16 år, da han kom med. Og ja, jeg ved ikke, om jeg havde givet min søn lov til det. Altså, der skal jeg lige tænke mig. Men det var da godt, han fik lov til det. Og nå, pointen er selvfølgelig den, at han var så ung, og derfor havde han svært ved at komme til fadet. Altså, John og Paul, de kunne bare skrive sangen. Og det kunne de. Der er jo ingen diskussion om det. Men så havde de måske også tendens til at sige, så kan du ikke. Og Ringo Starr der heller ikke. Men heldigvis kom Harrison så til fadet hen ad vejen, ikke? De sidste albums, der har han jo minimum to sange med. Og nogle af dem, det er faktisk nogle af dem, der står allerstærkest her. I dag? Ja, Here Comes the Sun og Wild My Guitar og så videre, ikke? Standing in the dock of Southampton, trying to get to Holland or France. The man in the Mac says you've got to go back. You know he didn't even give us a chance. Christ, it all went easy. You know how hard it can be. The way things are going, they're gonna crucify me. Finally made the plane into Paris, honeymooning down by the Seine. Peter Brown called to say you can make it okay. You can't get married in Gibraltar and you speak Christ and all with an easy. No, you know how hard it can be. The way things are going, they're gonna crucify me. Drove from Paris to the Amsterdam Hilton, talking in her beds for a week. The newspapers had said, what you doing in bed? I said, we're only trying to get some peace. Christ and all it ain't easy. You know how hard it can be. The way things are going, they're gonna crucify me. Men Søren, vi skal lidt tilbage igen og prøve at forstå, hvem du er og hvor det er, du kommer fra. Du
får interesse for gitaren her i dine teenageår, og hvornår begynder det så for alvor at gå op for dig, at det er den vej, du skal, og du altså ikke skal vælge en anden vej i livet? Jamen, der kom jo nok sådan en nødvendighed i mig i gymnasieårene. Det er jo sådan nogle vigtige år i ens liv, der, hvor man sådan der er fuld knald på udviklingen i en. Og der kunne jeg virkelig godt tænke mig, at musikken kunne blive det vigtigste i mit liv. Og jamen, så var det jo gitaren, jeg havde knoklet med. Så jeg søgte ind på konservatoriet og blev så heldigvis optaget. I Aarhus? I Aarhus, ja. Og tog den der dengang 6 år lange uddannelse for at blive pædagog, og det hed en diplomuddannelse. Og så supplerede jeg det hele med et års ophold i Schweiz, i Basel på akademiet der, og så senere i Wien. Og hvorfor var det nødvendigt? Jamen det var fordi, jeg godt kunne tænke mig sådan en solistklasse overbygning, sådan at jeg ligesom havde papir på, at jeg kunne være solist. Fordi det er jo også en, nu har vi talt meget om mit sommerarbejde med Caroline, men jeg spiller jo også, altså jeg kan spille så meget guitar, så jeg kan spille en koncert solo. Og det var noget af det, grundlaget blev jo lagt der, blandt andet det over i Wien, der gik i solistklassen der. Meget, meget lærerigt at have sådan en af de rigtig, rigtig store kanoner inden for mit fag, som rejste rundt i hele Europa og gav koncerter, ikke? Og som gav al erfaringen videre til mig og lærte mig, hvordan man håndterer sådan en situation der. Hvordan man får instrument til at klinge, ganske enkelt, så folk gider høre på det. Fordi hvis, jeg plejer at sige til mine elever, altså hvis du ikke kan, hvis din klang ikke tiltaler folk, så har du en minut, og så er de væk. Så sidder de bare stener. Men hvis du kan nå ind til dem, ind under huden med din klang, det er ligesom en stemme, ikke også? Altså, det ved vi jo godt. Elvis, ikke også? han når bare ind til os, ikke? Og sådan er det også med instrumental musik. Sådan nogle ting lærte jeg jo i de år, og det var fantastisk. Og det var i Wien, du? Det var så i Wien, ja. Ja. Og var det sådan, du havde strategisk allerede på det tidspunkt havde tænkt, at hvis jeg tager den her uddannelse med også, så står jeg en anelse bedre end mange af de andre klassisk uddannede guitarister? Det kan godt være, det kan da godt være, at det, det har ligget i baghovedet, men det væsentlige var egentlig bare at dygtiggøre mig, og jeg kunne ligesom mærke, at jeg gerne ville ud og have luft under vingerne og mærke, jamen, hvordan er det ude i verden? Fordi jeg vidste jo, hvordan det var i Danmark. Så kunne jeg få stipendier nok til at rejse ud, så ville jeg gerne det. Helt klart. Og det har hjulpet mig. Altså, det har hjulpet mig rigtig meget. Det har også hjulpet mig, at jeg senere tog et statsstipendie i Prag. Det var så et par år efter min solistuddannelse, hvor jeg gik hos en dygtig lærer i Prag, og så sagde han, Søren, du skal prøve at deltage i en konkurrence. Ej, det er ikke mig. Og sådan noget. Sport, det gider jeg godt konkurrere i, men ikke musik. Men så overtalte man han mig alligevel, og det er da lykkeligt for, at jeg fik den erfaring med, og jeg vandt den faktisk. Det gør det lidt sjovere at deltage på selv. Ja. Det var en kæmpe livsoplevelse. Det var det da selvfølgelig. Og jeg har ikke haft tilskyndelse til at gøre det siden. Altså det var fint nok. Ja. Men Søren, havde du nogle overvejelser, der skulle vælge det instrument, der skulle være din levevej? Altså nu valgte du den klassiske guitar, den spanske guitar, men det kunne vel lige så godt have været en elektrisk? Eller? Det kunne det sagtens. Jeg spillede også de sidste år af min ungdom i Hamle, der spillede jeg i rockbanen, og vi spillede ballemusik, som vi kalder det, altså til bal og dans, torsdag, fredag, lørdag. Og det var skidehamrende sjovt. Det var da dejligt. der kom jo bare en tid, hvor jeg kunne mærke, hvis jeg skulle det her fag med at lære hele traditionen med en akustisk guitar, så måtte det være all in. Og det er måske også derfor, at jeg sådan ligesom kronen på værken blev, at jeg rejste til udlandet og tog det med også. Det tror jeg. Så, men den rytmiske musik, den ligger
bare så dybt i mig, og jeg spiller lige så meget rytmisk musik som klassisk musik nu. Jeg arrangerer jo simpelthen så meget for... Altså alt, hvad jeg synes er fed musik, det arrangerer jeg jo bare for den spanske guitar. Og det gør du jo også med mange kendte sange, som du faktisk omarrangerer og har haft stor succes med på blandt andet YouTube, for at tage det med det samme også. Ja. Og du har et show eller foredrag, musikforedrag, der hedder Fra Metallica til Mozart, eller også var det fra Mozart til Metallica. Ja. Det er jo altså noget i en spændvidde. Ja, det er jo bare sådan, det er, at jeg spiller fra Mozart og til Metallica. Det er sjovt, at Metallica er kommet ind. Det er fordi, jeg holder meget af metalmusik. Og et af deres numre faldt jeg jo over allerede i 90'erne. Nothing Else Matters. Og legede lidt med det og fandt ud af, at det passede spot on til den akustiske spanske guitar. Altså den stemning, der er i det stykke, det var som... Altså, når man hører det, så tror jeg, man tænker, ja, det kunne lige så godt have været skrevet sådan, ikke? Og så er et arrangement i virkeligheden vellykket, når det er sådan. Det nummer har jeg på setlisten igen og igen. Jeg må jo erkende, at jeg kan godt have lidt svært ved den her metalmusik, så at sige. For jeg synes godt nok, at det larmer meget på en gang med forskellige instrumenter og det ene og det andet. Der kan være svært at høre den gode melodi. Ja. Og jeg må sige, at nu har jeg jo hørt dit nummer her, som vi måske også skal have et klip af her i udsendelsen. Ja. Og det fungerer jo helt perfekt, at et så larmende nummer kan arrangeres på den her måde, så det fungerer. Ja. Er jo en præstation i sig selv. Ja. Men det er vel heller ikke alle de her numre, som eksempelvis Metallica har lavet, der vil egne sig til en spansk guitar, for eksempel? Nej, uha da. Jeg leder efter dem, som har den stemning, hvor jeg kan sige, instrumentet kan honorere den stemning. Og det er meget sjovt, du siger det her med larm, fordi jeg har en god, sjov og rørende oplevelse fra et hospice på Lolland. Jeg er nemlig det, der hedder... frivillige kunstnere på hospice. Vi er sådan nogle skuespillere og musikere, der tager rundt og tænder sådan en lille lys, når vejen falder forbi et hospice. Og der havde jeg så Metallica-nummeret med nede og spillede der. Og så var der en patient, der var 94 år. Han blev rullet ind i stuen, fordi han var så svag. Han var nødt til at have sengen inde i stuen, rummet, hvor jeg spillede. Og så fortæller jeg jo det der med, at det her det er faktisk brutal musik, I skal høre lige om øjeblik. Men jeg synes, når vi skræller lydtrykket og forvrængningen væk, så er det bare lækker melodisk musik. Og så da jeg er færdig, så rejser han lige hovedet for puden, og så siger han til mig, nu kan jeg godt lide heavy metal. Ja. Og det ramte mig virkelig, det må jeg sige. Altså, det er morsomt, men det er simpelthen også rørende, fordi... Det var, kan man sige, den indpakning der, den duede faktisk for ham. Ja. Søren, jeg bliver ganske enkelt nødt til at afbryde dig. Vi kan ikke nå mere i det her program. Tiden er løbet fra os. Men tusind tak, fordi du kom ind og fortalte lidt. Velbekomme. Og jeg fristes til at spørge, om du ikke har lyst til at kigge ind her i et program til, så vi kan snakke videre. Det vil jeg da meget gerne. Jamen, skal vi ikke sige den aftale? Jo. Og dermed er jeg nået frem til vejs ende i denne her udgave af Welcome to My World. Men som I hørte, Søren han lover at fortælle videre her i endnu et program af Welcome to My World. Så bliv hængende, og så håber jeg at se jer alle sammen tilbage igen om lidt.